meget nysgerrig, at jeg er så god. Jeg ved, at ordføreren er virkelig forelsket i Norden, men det sidste må virkelig være en freudiansk slip, som man også siger. Og jeg kan bekræfte det næstsidste også, at vi selvfølgelig støtter op. Og jeg kan også bekræfte, at den danske regering og Folketinget selvfølgelig også bakker op omkring det nordiske samarbejde på det her område. Og det er jo bare sådan, at nogle gange så falder tingene rigtig, rigtig uheldigt. Og det har der gjort med den danske forsvarsminister, og det er jo sådan for den danske forsvarsminister, som det også er tilfælde for andre parlamentarikere, at der ikke er noget over Folketinget. Altså når andre folketingspartier kalder til samråd, så skal man nødvendigvis være der også, og sådan må det være. Men jeg synes også, at min tilstedeværelse bør glæde hr. Bertel Haarder en smule.